Carl. Carl Mark hedder jeg. Giv den gas med Vita Pro. Hvem er hurtigst, stærk og størst? Ja. Ikke mig. Hvem slår den i hullet først? Nå. Ikke mig. Hvem er altid frisk og rørlig, positiv og let medgørlig, fast i kroppen, klar i toppen? Ikke mig. Hvad skal man gøre? Jeg giver den gas med Vita Pro. Giv den gas med Vita Pro.